prøver jeg lige at lave en prøveoptagelse igen. Okay. Halløj. Ja. Ej, har vi de samme våben stadigvæk? Jeg har en spade. Hvad laver du? Jeg dræber en zombie. Svin. Nu skal du dø. Hvad fanden? Jeg lukker Manus. Det siger også Vent. Nej, løb! Oh, fuck! Oh, shit. Fuck, det var tæt på i stedet for fedt. Dodge incoming attacks. Fuck, hvor fedt. På 2 Ad. hard, så... Det er en madpakke med hjerne i. Ja, det er jo en ulækkert. Doggybag. Jamen, han løser. Dav. Hvorfor er du en ninja? Det er CROB. What the fuck, hvor snyd, mand. Nå, okay, jeg mister livet. Og der er plastik. Hvad fanden? Jog den! Free farming. Læg dig. Læg dig. Fuck, han buggede. Det var totalt Hørte du ikke det? Hvad fanden sker der for mit lag? Jeg er totalt lag break lige nu. Fucking idea, man. No fucking idea. What the fuck? These numbers are wrong. Den fløj bare op i en sådan. Hvor skal du hen? Hvad fuck laver du? Fuck, det lyder godt. Hvor skal du hen? Min sko, ikke? Det er sådan nogen, der former sig efter tæerne, så jeg ligner en Ninja Turtle med fødderne. Hvad? Prøv lige se. Jeg kan ikke se noget på grund af græsset. What the fuck? Fuck, hvor grimt det er. No fucking idea.